Velkommen til sommerhuset. Jeg er kommet til sommerhuset, a.k.a. fiskehuset. Planen er, at jeg skal hygge mig en masse heroppe, lave noget god mad, lave noget bål også, og selvfølgelig skal vi også fiske lidt. Sommerhuset der. Vi kan lige få en havetur i stedet for en house-tur. Nu vil jeg bare sætte mig ned, sidde og slappe af foran pejsen med lidt fiskegrej og lidt hygge, og ellers er det bare på hovedet seng, så vi er klar til noget. Morgen fra sommerhuset. Klokken er 8:30. Skal i gang med at lave noget morgenmad. Det er fantastisk vejr derude, der ligner det. Så vil vi spise morgenmad, og jeg er ved at hoppe i tøjet, skal ud i vandet, se om vi kan fange en havørred. Ellers skal vi bare slappe af, hygge os, måske lave noget bål. Så kommer vi i tøjet. Nu er det bare ud, se om vi kan fange noget. Om ikke andet, så er det i hvert fald virkelig dejligt vejr. Der er lige kommet lidt mere vind på. Siden i morges i hvert fald. Og det er tæskekoldt. Der er is på tanken her i hvert fald. Så nu må vi se. Jeg fisker med en lidt lettere stang, end jeg normalt vil gøre ude på kysten. Vi er i fjorden i dag. Jeg starter ud med en Sandial i Motor-Oil. Jeg tænker, at det giver et meget godt spil i solens skær. Lige hoppe op på land en gang, fordi der er rigtig meget tang derude, en masse ålegræs, og jeg har en trækrog på, så jeg får simpelthen ålegræs ind hver gang. Så nu skifter jeg lige til en enkelt krog, så jeg forhåbentlig ikke får lige så meget ålegræs ind, og måske jeg også kan prøve noget andet avn. Jeg tror jeg går med sådan en brun Siger her fra Savage Gear. Går virkelig godt i vandet.
Så prøver vi igen. Jeg fik skiftet til en enkelt krog, og så den her brune loose scale Seeger fra Savage Gear. Som den skarpe seer kan se, så har jeg taget handsker på os. Det er super koldt. Ingen fest til mig i dag. Jeg har hoppet op for at lave et bål, lige få varme igen og lave en kop kaffe og bare sidde og slappe af og nyde udsigten. Kan så meget det her med lige at komme ind efter man virkelig har været ude at fryse og stadig fryser lidt. Og så få lavet et bål og bare lave sin kaffe over bål. Der er noget virkelig afstressende ved det. Jeg er blevet meget inspireret af Gordon P. Henriksen, som også, eller som for mig i hvert fald har introduceret bålkaffen. Og det er virkelig en fed måde at lave sin kaffe på. Det her med, at man har god tid, man tænder bålet, kaffen den skal op og koge. Det må gerne tage lidt tid at lave den her kaffe, fordi det hele den her proces, men man tænker ikke på noget andet end at være i nuet. Og det er for mig i hvert fald super afstressende, ligesom at stå ude i vandet og fiske, eller gå en tur i naturen. Det er virkelig givende på en meget unik måde. Så det kan jeg kun opfordre andre til også at gøre. Det kan være, og har måske også lidt været for mig og for andre unge mennesker, i hvert fald i den yngre generation, været lidt et tabu og sige, at man godt kan lide at være ude i naturen, eller fiske, eller gå på jagt, gøre sådan nogle ting her. Det er langt flere burde prøve det i hvert fald. Skal vi lige se til den. Mens kaffen lige brygger færdig her, så løber vi lige herover, fordi vi skal bruge en lille smule gran. Så tager vi den her. Sådan. Det skal fungere som filter. Tror jeg, hvis der også er kaffe. Skål.
det er virkelig godt, det her. Jeg håber også, at I kan bruge det her til noget, og selv komme i gang med at komme ud, og hvad end det er at fiske, eller gå på jagt, eller bare komme mere ud i naturen og lave noget mad over bål, eller kaffe over bål. Det kan jeg virkelig anbefale. Så vil jeg bare sige, følg med for mere af den her slags content. Jeg har altid elsket at gøre det, og jeg elsker virkelig også at lave det. Det er virkelig givende for mig.